Værsgo, så kan I få lov at gå amok. Hop ind foran. Hvis nogen af jer tør. Hej! Er det her en audition til Paradise Hotel? Det kan jeg da godt sige. Ja. Bare jeg ikke behøver at være med så. Jeg vil meget gerne ind på Paradise Hotel, fordi jeg godt kan lide vand. Okay. Jeg vil gerne have Kim med. Nå. Fordi at... Hvem er Kim? Det er... Jeg har sagt til min søn, at han bare opført, at du kommer op til taget. Det er en mand, der bor tæt på frem. Han vil gerne, han skal godt være, han skal være sådan en psykopatagtig for, at vi har ham med. Jeg skal bruge den lokation. Jeg har ham. Kom her, Kim. I skal se ham. I skal se ham. Han er sådan en i skoleskat. Ja, for dalen, da det er ikke for godt det der. Kim, du vil gerne have sofa. Den skal jeg lige fra starten af. Ja, og så... Kroppen skal være stiv, og så kan man... I vil gerne have folevand nu. Så skal jeg nu, før vi giver det her. Nej. Du får alt noget herinde. Ham kan vi godt bruge. Det er også sådan, så kun lige opgive den. Skal lige se, om vi bader, så Jeg skal være med i Idioterne 2. Og 3, 4, 5. Hvordan den bliver løsat på om børnepleje. Kom her. Det er preemptive Så strike. præsenterer vi os lige. Men Kom, du sagde det som ham der fra i går. Ja. jeg er hård. Hej, vi vil gerne tusse af. Kom så ud af din mor. Hej, vi vil gerne give et blowjob for en Happy Meal. Jeg tror, han klarer det. Helt fra fødslen af. Han fandt ikke, hvad der skete. Det første, han det var en mand. Eller 5 slikpind til hver af dem her. Den der. Kom her. Sådan nogle her. Dan, han har selv gjort det, eller han gav også nogle. Nu kan I se vores pusher. Dan pusher. Okay, bare giv mig Er vi til Technofest? JJ pusher. Så er det gyser. Ja, hvad var det der os? Det er os. Ja, okay. Jeg går hjem. Vi vil gerne være på Paradise Hotel. Paradise. Men så nu vil